så er det igen blevet tid til at byde velkommen til Paps Dinenser, din podcast om brætspil. Din studievært er Christian Bach Petersen. Jamen, velkommen til Paps Dinenser på festival. Jeg sidder her sammen med Peter. Hej. Og Morten. Hallo. Og sammen med Jonas og Jakob fra vores, jeg var lige ved at sige konkurrent, men vores søsterpodcast, Brætspilsklubben. Hej Jonas og Jakob. Hej. Hej hej. Vi tænkte, at festival var et fornuftigt sted, et fornuftigt forum at stikke hovederne sammen og hilse på hinanden og rose jer og sige, det er fedt, at I laver en podcast. Det er det i hvert fald. I lige måde, skulle jeg sige. Fedt. Og så tænkte jeg, at vi lige kunne høre, hvad, om I har lavet noget fedt, brætspils eller andet nørdorienteret, mens I har været her på festival de sidste par dage. Fordi nu er det blevet søndag, og det er ved at være slut. Yeah. Men der har været en masse fede ting, tænker jeg. Hvad har I lavet? Jeg lavede lidt forskellige. Umiddelbart, sådan, tror jeg, det mest brætspilrelateret, det er, at jeg endelig har fået spillet 13 Days. Ja. Efter vi havde skrevet ind og snakket med, om hans Flamme Rouge brætspil, så tænkte nu skyldte vi ham også lidt at prøve noget andet, han havde lavet. Efter 3 spil forstod vi reglerne. Det var noget med, at du ved, få læst dem op og sådan, ja okay, det er bare sådan her, det fungerer. Og så første gang, så rykkede vi nærmest ikke på DEFCON tracken, for vi havde misforstået det. En gang rykkede vi alt for meget med DEFCON tracken, fordi til hver eneste gang, der skete noget. Og tredje gang, så forstod vi det. Og så tabte jeg stort. Oh, virkelig stort. Så, og det er jo simpelthen et koldkrigsspil i lidt i samme ånd som Twilight Struggle. Ja, hvad er det? Det er den lette version af det, for du spiller 12 kort i løbet af hele spillet, og så er du sådan set færdig. Fedt. Så det, ja. Cool. Jamen, jeg tænker helt sikkert også, at vi på et eller andet tidspunkt skal have lavet noget, både Flamme Rouge og med tallet 13. Ja, vi skal. Jeg tænker også, Asger, godt vil I snakke med os. Ja, mon ikke. Ja. Hvad med Morten og Peter? Har I lavet noget fedt indtil videre? Ja, jeg har været rundt og spillet masser af rollespil og masser af brætspil, og så har jeg fået prøvet nogle af de her sådan super fede designer-brætspil. Og jeg synes faktisk, det er blevet et rigtig godt felt i år. Ikke fordi jeg har prøvet dem alle sammen, men jeg har fået prøvet nogle stykker, og jeg har været rigtig glad for at spille Mads Brynums' set. Mads, der er jo også kendt for hans Madness at Midnight, som han jo for nylig har fået udgivet, og som jo er tidligere fastevalgt designer-brætspil. Og nu har jeg så fået prøvet hans nye sådan legacy-style, legacy-agtige zombie-kooperative ting. Det minder lidt om Dead of Winter, men der er sådan lige nogle lidt federe tweaks med, lidt stærkere fortælling i spillet end Dead of Winter har. Så det begynder at nærme sig sådan noget Pandemic Legacy-stil. Lidt færre kort at ryge stykker, men der er helt klart noget i det. Fedt. Peter, du har også spillet nogle brætspil. Jeg har også spillet brætspil. Jeg har ikke spillet nogen designer-brætspil overhovedet. Jeg har faktisk kun spillet gamle kendingen, men det har også været rart, og rent faktisk have tid til at spille mere end 2 gange. Fandt ud af, at jeg spillede Kingsburg her i caféen i går, og sidste gang, jeg har gjort det, var i december 14. Så jeg kunne godt forstå, at reglerne ikke sad sådan helt fast, lige da vi startede. Okay. Jeg tænker, vi har også, Pukis og Bo sidder her også, og Bo, du er nødt til lige at fortælle, hvad er det, du har spillet Star Wars-style? Jamen, jeg havde meldt mig til en ting på festival, og det var at spille X-Wing, The Miniature Game, Battle for Endor. Så det er sådan helt kort fortalt rumslaget uden for dødstjernen, mens Han Solo og hans commandos, de skal slå skjoldgeneratoren ud nede på skovplaneten. Så et kæmpemæssigt slag, hvor vi var 6 mand, der spillede, og så 3 mand, der løb rundt og sørgede for, at vi kunne få en god oplevelse ud af at spille. Undervejs i spillet, der bliver skjoldgeneratoren slået ned, og nu er der lige pludselig åben ind til at flyve ind i udluftningskanalerne på dødstjernen og skal ind og slå reaktoren i stykker på et helt andet bord. Så det var altså det var et setup, som man ikke lige sådan hiver op af køkkenskuffen på en mandag aften derhjemme. Jeg ville så meget ønske, at jeg kunne få den fornemmelse hældt på flaske og solgt det. Det var nørdet på den helt fede måde. Altså, jeg helt seriøst, jeg kan sige, at jeg har haft den sygeste dogfight Star Wars drøm i nat, og jeg vågnede op med smil fra øre til øre i morges over i sovesalen. Altså. Ja, det var mega godt. Fedt. Det var gode brugte 6 timer. Ja, det tog 6 timer. Jeg tror, det var sat af til 4, men det vidste vi nok alle sammen godt. Det var løgn. Alle grinede og sagde, ja. 6 timer nat, altså, ja. Cool. Og til Star Wars-nørderne, det var en 600 points flåde hver side havde. Ja. Okay. Fedt. Hvad er det normalt spiller sådan? 100. Ja. Okay, jeg skal lige sådan. Ja, sådan et hurtigt skirmish hjemme på køkkenbordet, det er på 1x1 meter, det er 100 point. Og det her, det er jo så 600 point på hver side.
Så du fik lov til at styre både et par X-Wings og Tusindårsfalken. Ja, det er rigtigt. Det var min aften i går. det lyder som en succes. Det er en god aften, altså. Præcis. Fedt. Men ellers har vi snakket om at bringe nogle spil på disken, som vi vil anbefale de andre at bruge noget mere tid på, fordi vi synes, de er fede. Og så vil vi utrolig også gerne også have noget indspark fra Jakob og Jonas og Brætspilsklubben. Fordi jeg vil sige, noget af det, som jeg er sådan lidt misundelig over jeres, ikke, det er, at I jo er rigtig gode til at tage fat i sådan en spiloplevelse, fordi I faktisk sidder og spiller et spil, og så kan snakke om det bagefter. Fordi der er vi jo sådan lidt, lidt regionalt hæmmet over hos os, at vi faktisk sidder meget forskellige steder. Så der er det tit sådan, der er det altså sjældent, vi får lov til at spille det sammen. Og der, siger, der har I jo en kæmpe fordel. Ja, fordi vi har jo en gang om måneden, hvor vi rent faktisk får folk også lytter ned og spille spil. Det er også begyndt at komme folk til det. Det er faktisk fantastisk, nærmest. Ja, næste uge skal vi spille Seven Wonders. En af mine store favoritspil. Så den vil jeg ikke snakke så meget om lige nu, for den kommer jeg til at bruge en time på inden for nærmeste fremtid. Og sidste gang spillede vi Race for the Galaxy. Det kan passe. Jo. Og der, det havde du spillet, hvad, omkring 200 gange? Ja, nok nærmere 300. Så vi er lige ved at, vi var ved at gøre nær på et tidspunkt. Hvad er det egentlig, der kvalificerer vores månedens brætspil? Det er nok egentlig, vi har lyst til, at det skal være månedens brætspil. 300 gange. Det lever i en anden sådan tidslomme herovre. det tager jeg kun en halv time, når du er enig i det. Ja. Men er det så med udvidelserne, eller har du kun core game, eller har du nogle af story arcsene indover? Jeg har hele den klassiske story arc, og det er derfor, jeg kan blive ved med at spille det. Ikke? Altså, så er der kommet... så har man spillet lidt core game, og så spiller man lidt af den første story arc, lidt den anden. Ikke? Så har jeg fået hånden for udvidelserne. Jamen, det tager jo en halv time. Det var meget fedt dengang. Der var en hovedregning, det er stadig ikke 1,5 timer. Altså. Jamen, der er Aarhus Studenter Radio. Er I studerende begge to, eller? Jeg er studerende. Jakob er gamle studerende. Han er min storebror. Hvis I ikke skulle have... Som har blevet lukket med til at lave et program her. Skal vi starte med vores første? Ja, og hvis det så ikke skal være lige præcis skal være Race for the Galaxy, så noget, som I er lige så meget nede med, men som I synes, at vi skal måske skulle overveje at kigge mere på. Jamen, nu havde vi jo så tre spil i tankerne, og det ene af dem har vi lige fået nævnt allerede, så vi skal fortsætte med det. Det er Star Wars X-Wing, som vi havde tænkt på. Det er et spil, som jeg i hvert fald har købt, du har vist også, Jonas, ja. Jamen, jeg har også købt nogle lidt figurer til, som står hjemme og samler lidt støv, men som jeg gerne vil spille. Og det er det her, dogfighting Star Wars, hvor man sætter en her op og prøver at lave en lille flåde og spiller med hinanden. Og det har det her fede system med, at man giver hemmelige ordre og rykker rundt, og man skal prøve lidt at regne ud, hvordan de andre vil manøvrere og sådan noget. Jeg har ikke spillet det så meget, og jeg er virkelig dårlig til det. Men jeg vil godt anbefale andre folk også at prøve det. Startsædet er måske lidt let at spille med. Det er så lidt problemet med det. Så figurerne. Har du noget at sige om? Jeg tror, at grunden til, at vi egentlig... Altså, nu vil vi gerne præsentere spil, som vi ikke har haft særlig meget af. Og grunden til, at vi egentlig ikke har snakket særlig meget om X-Wing på vores podcast, det er fordi, jeg har lidt en drøm på tidspunkt om at få fat på en af dem, der egentlig har spillet det kompetitivt. Du ved, sådan nede i Dragon Slayer. Og have dem med inde, fordi... Det er også et stort dybt spil, netop det der med, at det kan spilles kompetitivt med op til 600 point åbenbart, og 6 timer og sådan stil der. Så det er ret meget for os en af forstand at gå super meget dybt ned i. Så det er derfor, det er ligesom i hvert fald er et spil, vi vil gerne foreslå, man kunne spille noget mere, som vi selv måske ikke har fået spillet nok. Det kan være, at vi skal høre, Morten og Peter, er det noget, I har haft fingre i? Fordi jeg kender en del folk, som når de har muligheden, så slår de virkelig til, som også bor i sådan... i hvert fald det jyske område, at som, når der er arrangementer, sådan eller faste eller mindre, så bliver der altså, ryger der nogle flåder på bordet, og der, er altså også, der står også nogle virkelig flotte små rumskibe hjemme i nogle glasmontre. Ja, det, altså jeg har haft en anelse fingrene i det. Det er jo et morderligt pænt spil, meget, meget stemningsfyldt, og jeg kan også se, at der kører jo også en aktiv liga i København, der spiller presset ugenligt, hvor de mødes og spiller, eller... Jeg ved ikke virkelig, hvor mange ligaer der er i København, men der er et aktivt turneringsmiljø også derovre.
Så på den måde er det jo et fedt spil, men det er jo også et irriterende spil nogle gange, fordi det er jo dyrt. Altså man skal jo købe, og man skal købe flere modeller til, og så skal der lige købes nogle flere. Og så kommer den næste bølge, ikke? Altså hvad er vi oppe på? Wave 10, som er det 10. sæt af ekstra figurer, som jo også gør, at med Star Wars Universet, fordi vi jo kun bruger de klassiske trilogier og nu de nye film, gør, at sortimentet af fly er relativt lille, og der begynder at komme mærkeligere og mærkeligere modeller med. Og der begynder også at være et power creep, som man jo også nogle gange hører dedikerede fans ærger sig over, at nogle ting bliver lidt for gode, eller nogle komboer, fordi det ikke bliver testet helt i bund, fordi man lægger udvidelse på udvidelse ovenpå. Så det kan også blive lidt frustrerende nogle gange med det der X-Wing, fordi at der sådan virkelig er en masse tilkøb til det, og der er noget power creep i det, der ikke synes helt på plads. Det har man også noget at gøre med det her med, altså folk, der ikke kender, hvordan X-Wing fungerer, at man har godt nok flyene, men så også alle de upgrade-kort, der kommer med i pakkerne til fly. Så man kan godt finde på at købe en pakke med et fly, når man spiller competitivt, har jeg hørt, for at få upgrade-kortene, og man kan få de rigtige upgrade til de rigtige flykombinationer, og man kan lave sådan nogle sjove kombinationer rundt omkring. Det er meget, nok meget sjovt, at man kan tænke lidt med det og lave lidt rundt på det, men det gør også, at man der også bare bliver nogen, der er de gode kombinationer. Og så er der de her lidt større skib, 1000-årsfalken for eksempel også, så nogle folk er helt vilde med bare at tage to af dem, som din 100 points flåde, og så flyve med. For de kan skyde hele vejen rundt, og helt vildt seje. Men er måske ikke helt den oplevelse, man havde regnet med, man skulle have, at når man skulle lave dogfight flåde med 4-5, eller sådan noget, ja. Og der så kommer to... En bus med et maskingevær på toppen, og kan skyde på hele brættet, så ja. Tænker man, nå, det var det. Er det også noget med, at hvad er det, de lavede et nyt starter-set, da The Force Awakens udkom, hvor netop det der med power creepen, hvor det er noget med, at hvad de hedder, TIE fighterne, lige pludselig også har fået en shield, i stedet for kun at få to halls, og det er en massiv upgrade, at du får et ekstra liv, som du ikke kan blive critical hit på, når du starter med 3 liv lige pludselig. Så ja, det er måske derfor det med, at vi har spillet det tilpas nok casual, til at der er mange af de ting, der kan være irriterende i X-Wing, der ikke irriterer os. Så ja, det er nok også derfor, som jeg sagde, jeg vil gerne have en, der virkelig har været inde i miljøet, og snakke om det. Men ja, altså... Men spil noget mere casual X-Wing. Spil noget mere casual X-Wing. Det lyder som en plan. Hvad, Peter, har du spillet X-Wing casual? Jeg har spillet rigtig meget casual X-Wing. Fedt. jeg tror, jeg har de første 2 eller 3 waves til det. Og så begyndte det at koste penge. Så begyndte det altså virkelig at blive dyrt. Og det der med power creepen, jeg kan virkelig godt mærke det. Jeg har en kollega, som der på et tidspunkt... Altså han spiller det... Du ved, han kommer ned i farvecigarer hver mand, der spiller, og i Fnatic hver onsdag. Og, altså han går virkelig op i det og tænker, ja, jeg kan spille lidt med ham, og det er alt sammen fint. Så jeg havde ligesom min flåde med, jeg havde bygget, og han havde sin flåde med, og 2 runder ind i spillet havde jeg tabt. Jeg har aldrig nogensinde fået så læsterlige pryl i spil X-Wing, som jeg fik af ham. Jeg tror i virkeligheden, det er gået hen og blevet et lidt, eller hvad vi kender det fra Living Card Games, altså det er blevet et deckbuilding-spil med figurer ved siden af. Og det var det ikke nødvendigvis oprindeligt. Der var det figurerne, der skulle, du ved, være wow-faktoren, men fuldstændig som du siger, er der kommet en masse upgrade-kort i, og hvis du ikke har co-pilot dit sammen med concussion, missile, that, jamen så er du bare, så er du for dum. Altså så den combo har du bare lyst til at stille op i. Jeg kender flere af dem, der har været rigtig begejstret for den type af spil, der så har sagt, nu hopper vi på Armada. Fordi det var jo så FFG's, kan vi sige, storskibs... alternativ, eller hvad skal man sige. Og det har nemlig ikke det problem. Altså der, i Armada har du langt mere det rene, hvad skal man sige, kommandøransvar for, hvordan din slagmark den udspiller sig, snarere end at du har proppet, du ved, alle de fede chips og transistorer i en astromech, og derfor flyver den af sig selv. Eller de terninger, du ruller, er efterhånden blevet lidt lige meget, fordi du har alle de her kort, der alligevel gør, at når du ruller et mis, så ruller du lige om, og hvis du har noget, der kunne have været noget skidt, så laver du lige om til noget godt. Og på den måde bliver det meget mere sådan triggers, der påvirker dine terninger. Og vi er lidt tilbage på noget Destiny, Star Wars Destiny-agtigt noget, ikke? Men Armada eller Casual X-Wing, thumbs up herfra. Og en af de ting, Armada gør rigtig godt, er jo også det her med, at X-Wing har den her manøvre, du ligesom planlægger i starten hemmelig hver sin tur. Armada skal du planlægge 3 eller 4 ture fremad, fordi de her store, tunge skibe altså bare ikke er lige så hurtige at manøvrere rundt med, som en X-Wing Destroyer. Der var en af dem, vi spillede med i går aftes, der havde spillet en masse Armada, og han siger, nå hvad, så min fart kan jeg bare sætte
runde efter runde. Fordi han var sådan, ja ja, altså hvis du trykker på speederen på den her TIE Fighter, så flytter den sig. Du kan så med ikke komme ned i og holde nærmest stille med den, men han var jo sådan helt, wow, så kan jeg jo bare, du ved, så er det jo ikke noget problem, så kan jeg jo bare tage en beslutning, så kan jeg bare tage beslutningen, når jeg skal tage den. Så ja, det er faktisk rigtigt, men det viser meget godt, kan vi sige, forskellen. Og der er X-Wing altså lidt mere min pilot mod din pilot i hans egen lille, kan vi sige, personbil, end hvor det andet er noget mere positionering og ja, kigge en afstande og læse den frem i tiden. Men jeg vil sige, jeg kan faktisk rigtig godt lide den del i X-Wing, hvor du får lov til at sidde og customize med de her mange små point og mange små kort, og sådan, det giver mig lidt den gamle følelse af at spille Warhammer, som er mange år siden, jeg spillede Warhammer. Men det giver mig den på en light version af det, fordi jeg har 100 point, okay, skibene koster 30, og så har jeg lidt plus minus, jeg kan lege med skibene, sådan. Det er også til at finde ud af, jeg kan også forklare en reglerne og sige, du har de her 100 point, det her det er cirka nok, hvad du skal have med, agtigt. Så sådan, få det bedste ud af dem. Ja, sådan, og, sådan, og for det ene, fordi det kun er noget casual, jeg har en 3-4-5 skib til hver side, så der er ikke så mange dårlige valg, du kan tage i en eller anden forstand, fordi det virker bare lidt, ja. Det var meget om X-Wing egentlig, vi endte på her. Ja, men det er fint. Det er fint. Men skal vi fyre noget af, hvad Peter og Morten, I havde snakket om et spil, som I begge to har kastet over, som er forholdsvis nyt, ja. Men som I begge to er blevet virkelig glade for. Jeg tror, du tænker Clank. Clank? Clank, udråbstegn, så vidt jeg husker endda. Ja, Clank. Så Clank. Clank. Ja. En deckbuilding adventure. Yes, og jeg mindes, at det var sådan, at det var frem omkring Essen, hvis jeg ikke tager meget fejl, at det var sådan et af dem, som folk i hvert fald holdt øje med dengang. Så det er jo en halv år eller sådan noget, har det har været ude. Ja, det passer godt. Det er vist et tror jeg meget rigtigt. Tid gammel, ja. Hvis jeg vil lige hurtigt beskrive det for jer, så I har en fornemmelse, hvor det foregår, så har vi med en deckbuilder at gøre. Så hvis I har spillet Ascension, Dominion, Thunderstone, så har I sådan den overordnede idé. Hvis I har spillet Trains, så kommer vi virkelig lidt tættere på spiloplevelsen, fordi deckbuilding-spil, også på vores kære lytter, så er det jo spil, hvor vi bygger dækket ud fra en puljekort, der ligger ud på bordet, så man bygger sit dæk op, så man har en stadig bedre kort sagt. Der er nogle faste stakke med nogle faste eventyr, fordi Clank er et fantasy-spil. Vi har eventyr, de skal ned i en dungeon, de skal samle skatte op og komme levende ud igen, men aktiviteter støjer, de clanker. Så det vil sige, at jo flere kort man spiller en given type, desto mere clank kommer der ind, og større risiko for dragen slår ud efter en, og i værste fald æder en, og så har man tabt spillet. Ens rustning larmer rundt ned i den her. Yes, så er der nogle ting der. Så man har sit dæk, og der er nogle faste kort, man kan altid købe et explorer-kort, man kan altid købe en mercenary og sådan nogle ting. Og så er der et trade row, det vil sige, det er altså 6 kort, når jeg køber et, så bliver der stadig et nyt hvidt kort fra stakken, så det hele tiden forandrer sig. Og i Ascension-stil, så er der både skatte, man kan købe, eller effekter, man aktiverer, der er kort, man køber ind i sit dæk, og der er monstre, man banker. Så det vil sige, at de ressourcer, man genererer, det er de point, man skal bruge til at købe kort med. Der er ens movement, og der er ens kampevne. Og det er så der, hvor Clank begynder at blive ret interessant, fordi vi har også et bræt. Og det vil sige, man sidder ikke kun og bygger et dæk for at bygge det godt, men bygger det også for at kunne manøvrere sin lille skattesamlede dværg rundt op på brættet, fordi ved at spille movement-kort ned, så må jeg faktisk bevæge min brik rundt på brættet, nået ind i de rum, hvor skattene er, eller hvor der er andre bonuseffekter, som giver mig mulighed for at trække nye kort eller købe kort, så jeg kan komme dybere ned i dungeonen, men der er også monstre i gangene, som jeg er nødt til derfor at enten betale liv for at passere, eller have noget kampevne til at marchere frem med, så det vil sige, at man bruger nu sin kort til både at købe kort med, banke monster i trade row, og bevæge sig på brættet, og det skaber en rigtig, rigtig fed synergi mellem deckbuilding og det, der sker på brættet. Og det har jeg sådan set umiddelbart, hvad skal jeg sige, som deckbuilding-spil egentlig kun oplevet i Trains, hvor jeg ikke var helt tilfreds med effekten. Jeg synes ikke, Trains helt gjorde det for mig, men Clank, for delen, det fungerer godt. Hvad siger du, Peter? Jeg har nok i virkeligheden ikke så meget at tilføje. Det var en ret hurtig og effektiv gennemgang af Clank. Hvor mange spil Clank har du fået under bæltet? Jeg har kun fået 2 spil Clank under bæltet. Okay. Men det var nok til, at jeg, da udvidelsen kom, var ude og hente den med det samme. Okay. Så nu kan man også svømme rundt under vandet. Og det glæder jeg mig til. Lammer. Ja, lammer det. Et stort plask og sådan noget mod bunden. Det kunne det jo nok i virkeligheden godt gøre. Men det er jo noget, der er spændende ved Clank, som udvidelse er, at det ikke kun er nye kort, man får ind, det er ny plade simpelthen. Sådan, at en del af variationen i spillet er ikke kun, hvilke kort dækker i trade row, det er simpelthen, hvilken plade spiller vi på. Og det synes jeg er en fed måde at kunne variere spillet yderligere på, så der kommer mere levetid ind i det. Hvad sker der i Clank, når man lammer for meget?
Når man nammer for meget, eller så akkumulerer man klangkuber. Man har nogle trækuber, de bliver lagt op på klangfeltet. Af og til dukker der kort op i trade road og siger, dragen er aktiv. Og så tager vi alle kuberne i på klangfeltet, smider ned i stofbrusen til dragens kuber, og så tager man et antal af dem op. Og hver gang din farve kommer op, så er det på en skade. Og du har simpelthen en fin lille tabel, du kan få noget healing undervejs. Men stille og roligt, så fyldes tavlen op med flere og flere kuber, fordi at dragen bliver mere og mere aktiv i løbet af spillet. Det vil sige, hver gang en spiller samler et drageæg op, for eksempel, og det gør man ikke planlagt, det kommer lidt overraskende, at ups, der var et drageæg, det er fedt, det er point, men hårdt, dragen bliver lidt mere vred. Det vil sige, at fremover tager den flere og flere kuber frem. Ved tilfælde samler et drageæg op. Hvordan? Jeg åbnede kisten og tænkte, jeg tager, hvad der er nede i kisten, og nå ja, det var et drageæg, men det er point værd, jeg kan vinde spillet med det, så pokker står i, at dragen vågner og bliver lidt mere aggressivt, men det vil sige, igennem spillet så begynder dragen at op ad posen tager man flere og flere kuber, stadig større risiko for, at man bliver et, og man kan sådan se timeren tikke ned, fordi det øjeblik, en spiller undslipper man skal have en særlig talisman ting, eller særlig skat for at kunne vinde spillet, og man skal helst komme ud, men når den første er kommet ud, så begynder timeren i spillet, og så begynder det at gå stærkere og stærkere med, at dragen vågner og æder mere og mere og gør mere og mere skade, og hvis ikke, og alle der ikke er ude efter tur 5, de bliver et, så det er, der er sådan en fin progression, og så helt den der med, at dragen vågner, og man kunne se, at der var to spillere, der var et liv tilbage og bare stormede igennem dungeon for at komme ud i sidste øjeblik. Det var meget, meget smukt at se. Det vil sige, nu har jeg ikke spillet Clank, men hvis vi prøver at komme lidt kritik en gang imellem her. Hvad laver du med dine medspillere og modspillere? Det lyder som om, du render rundt i din egen dungeon lidt, samler dine egne point op, og så på et tidspunkt, så kan det være, at der kommer en drage, som du kan vælge, det ikke rammer dig, men det har du heller ikke så meget styr over. For mig lyder det ret meget som sådan, altså også ligesom i Thunderstone, hvor at, jamen, vi samler noget gear sammen, vi bygger noget op, og jeg har egentlig ikke særlig meget med det, du gør, men jeg skal slås, det tager en masse modifier, det kan godt være, det tager lidt tid at rende sammen, og så er det stadigvæk ikke din tur. Og så bevæger jeg mig også lige på et bræt, det er stadig heller ikke din tur, og når jeg gør heller ikke noget, som påvirker dig. Det kan jeg godt følge. Heldigvis, nu har jeg selv spillet meget Thunderstone, særligt Thunderstone Advance, som jeg synes er også et tydeligt spil. Det er som i mange andre dækbilleder, der er relativt begrænset interaktion, det vil sige, du kan ikke angribe de andre spillere, du kan ikke aktivt smide kort i hovedet på dem, men først og fremmest går turen faktisk ret hurtigt. Der er ikke, du sidder ikke og sammenregner en masse kort. Der er ikke en stribe modifiers, kædereaktioner osv., som gør, at turene går tager lang tid. Det går faktisk ret stærkt med turene. Så den del er egentlig ikke nogen hurtet. Til gengæld, som sagt, man kan ikke direkte spænde ben for de andre, men der ligger rundt på brættet af en masse rum med forskellige endelige mængder af skatte. Og det vil sige, der er altså en meget hårdt kapløb for at komme ind og få fat i de skatte først. Særligt fordi vinderkriteriet er, at du skal have en særlig unik skat for at kunne vinde spillet. Dem er der nogle forskellige, det vil sige, hver spiller må samle en af dem op. De har alle sammen forskellige pointværdier, stigende pointværdier. Det vil sige, du kan lave et desperat kapløb ned efter den billigste, samle den op, storm op, håb på, at de andre ikke når levende ud, eller du tager chancen, løber dybere ned, tager en af de meget værdifulde og siger, okay, hvis jeg får fat i den her, så er jeg garanteret at vinde spillet, hvis bare jeg når ud. Så der er sådan et rigtig fint kapløb for, hvad satser jeg på, kan jeg tage nogle af de fede brækker, der ligger undervejs for at så bremse de andre spillers progression og sige, okay, så får jeg lige de bonusser her. Så der er et kapløb i spillet, som er meget konkret, når man bevæger sig rundt på brættet. Og hvor lang tid tager et spil Clank? Det tager en halv til en hel time, vil jeg sige. Når man først lige har fanget rutinen, første spil tager altid længere tid, men det holder egentlig meget godt den der times tid med fire spillere. Okay, det lyder også som sådan en overskuelig størrelse, trods alt netop, at så gør det lidt mindre, at der ikke er vildt meget interaktion, ikke? Det er værre at sidde. Men det er fordi, hver eneste gang, vi skal snakke deckbuilding, så er der et spil, jeg altid hiver frem, som er det deckbuilding-spil, jeg mener, der har gjort det bedst. Og det er Arctic Scavengers. Fordi der har du allerede, efter de første to ture, så har du efter hver runde altid en slåskamp med alle de andre spillere, hvor du er investeret i, hvad de har købt i løbet af spillet, for du ved, hvor meget kraft de har. Du investerer i, hvor mange kort de har gemt, så du kan se det. Og det betyder simpelthen bare, at der er det eneste dækspil, jeg har spillet, hvor der rent faktisk har været en interaktion mellem spillerne hver runde, der har været nok interessant. Jeg kan godt lide dækspil, jeg kan godt lide at sidde og bygge mit eget dæk op, men det er der omkring, hvor jeg også får lov til at bygge mit eget dæk op mod andre. Netop fordi vi skal slås hver runde. Jeg synes, der fungerer bedst. Det er ikke det eneste spil, du har spillet, Roman. Mod de andre, du også spiller Star Realms. Også det er som er helt on deckbuilding-spillet, ikke? Ja.
Ja, ja, det, ja, det er rigtigt, og jeg lige glemte det, fordi jeg tænkte, det bare var et to-på-stoler-spil. Men det lyder spændende. Ja. Og ja, også igen noget, jeg vil også godt kunne høre mig at kaste mig over. Men skal vi høre, Jonas Jakob, har I et bud mere? Jakob, hvad tænker, vil du tage den nu? Skal jeg tage vores korte lille bud? Der er nemlig et spil, ja, et lille spil, jeg er ret glad for, som hedder Timeline. Det er også, fordi jeg er historiker, nørd og lidt historiker. Men Timeline er det her spil, som er simpelt og nemt at forklare. Du får en rekord med forskellige årstal, begivenheder på, der foregår forskellige årstal. Så tager man et kort, fem kort hver. Der bliver vendt et kort ud på midten af brættet. Så skal jeg lave mig at lægge sine kort rigtigt ind på tidslinjen. Og hvis du lægger det rigtigt, så bliver det liggende og bliver sværere for de andre at lægge videre. Og hvis du lægger det forkert, så får du et nyt på punkten af. Det er rigtig simpelt at forklare og spille. Og jeg kan også rigtig godt lide den måde, at det er et quiz-spil på. Fordi det handler ikke om at helt præcis og kan huske ting. Altså, det er ikke så vigtigt nødvendigvis i historie, om ting foregik i 1837 eller 1841, men det er vigtigt, du kan huske omkring, hvornår det er, og i kronologien i forhold til. Og det kan rigtig godt lide spillet. Det er også et quizspil, som Jonas kan lide, så man nærmest ikke kan lide quizspil, fordi han ikke skal huske specifikke årstal, man kan gætte sig lidt frem til det. Og så finder man, der er forskellige udgaver af det, man kan blande dem. Jeg har også historical events. Det skal man nok ikke rigtig spille med mig, for der vinder jeg sidstændigvis. Medmindre man er rigtig god til historie. Men så kan jeg også spille discoveries, eller intervention. Ikke intervention. Interventions. opfindelser. Fordi jeg ved kun, at alting åbenbart er opfundet i 1800-tallet. Jamen, og man kan sige, nu sidder vi her på festival. Der er jo et par år siden, der blev der jo lavet et festival timeline spil, hvor man kunne sidde og plotte ned og sige, hvornår var det der kom en café, hvornår var det den første Otto blev uddelt, hvornår var det var det ikke sådan en, hvor det var festival og så dansk rollespilsmiljø eller sådan et eller andet. Jamen, det skal nok passe. Jeg tror det. Så det. Ja. Det har i hvert fald ligget i café og bare nogle år, hvor man har kunne sidde og plotte ind, hvornår man lige regnede med at den her person var general, og hvornår var det at de fik er så også, hun introducerede den slags. Hemmelig insiderviden fra festival. Det var så tæt på, at alle deltagere på festival sidste år, der var 30 års jubilæum, fik kastet i nakken. Der var nogle rettighedsproblemer i det. Det var ikke mig, der sagde, at de ikke måtte have Reservoir Elves-billedet med. Det var nok mere hele timeline, der stjælte deres spil. Okay. Morten, er du ikke uddannet historiker? Jo. Ja, ja. Har vi ikke, der bliver sat et battle op her? Altså, jeg ved jo, at Bastard Café har afholdt fact-check timeline brætspilsaftener, hvor de sidder med sprittusser og retter årstal. Fordi at der i hvert fald i første udgave af spillet har været et par lidt uheldige årstalsfejl. Så, vi skal nok preppe dig, Morten. Altså, jeg har din ryg, altså. Hvornår var det, ilden blev opfundet af den slags? Det er alligevel lidt år siden. Det er de første, man placerer. Ja. Nej, men det er jo virkelig det, du ikke gør. Fordi den er jo altid sikker. Det vil sige, landbrugets opdagelse osv., fordi der er, du kan jo godt tænke taktisk. Det vil sige, du planter altid de svære første sådan et kuglepinde. Hvornår er det nu lige kuglepinde? Af med dem tidligt, fordi de ligger alle sammen omkring 1800-tallet, start 1900-tallet, og det vil sige, at du skal af med de svære først. For så klumper du feltet til at gøre det svære for de andre spillere at få lagt deres korrekt. Ja. Og derefter så gemmer du alle de sikre, fordi jeg ved sgu godt, hvornår Amerika blev fundet. Fint, den holder vi der, ikke? Vikingerne er ankomst til Newfoundland. Fint, den har vi styr på. Så det vil sige, at der er en hel del taktik af, hvornår du skal fyre de der enkelte kort af. Og det gør også lidt nogle gange, at det er et fint quizspil, synes jeg selv også, fordi jeg kan heller ikke fordrage quizspil, men at det, at man kan relativere sin viden, ligesom Wits and Wagers, og du kan vinde ved bare at komme kvalificeret gæt, synes jeg er en stor styrke. Men det kan også være lidt frustrerende nogle gange, fordi at de kort kan komme meget tilfældigt ud. Og det vil sige, at nogen sidder du med luftballon, kuglepind og skrivemaskine, og den anden han sidder med iden, landbruget og anden verdenskrig. Det er sådan, okay, vi kan... Ja. Så der kan være nogle ubalancer. Der synes jeg, spillet fungerer bedst, når man kombinerer dem på tværs, og ikke spiller med music cinema, fordi det er sådan, at jeg kan godt huske Jaws og Blade Runner og Star Wars, og ved, hvornår de kom i forhold til hinanden. Men så lige den er sådan, at det er næsten kun det 30-40 år, den dækker music and cinema. Og så lige 500 år tilbage til en enkelt musikkunst fra 1500-tallet, en fra 1700-tallet, og så bliver music and cinema lidt kedelig. Men så har man sådan inventions og discoveries og events at sætte op sammen, fordi så bliver interventions. Ja, og interventions. Det er sådan, kendte intervention, fordi, du ved, der er.
For så tvinger man folk til også at tænke på tværs af kategorier. Og det er der, jeg synes, det begynder at blive sjovt, at du er nødt til at sige, okay, kuglepind i forhold til fransk revolution, hvor kommer de her ind? Altså, så skal man jo huske på, at hvis du tager musik og cinema med, som jeg faktisk er helt vildt dårlig til, der skal man bare smide ind, så jeg kan ikke huske nogen af de gamle album. Men så kan man også få overblikket over, at ja, Star Wars kom ud, før dødsstraffen blev afskaffet i Frankrig. Det er en meget belærende podcast, vi har fundet her. Og hvis man ikke er historienørd, så kommer Timeline jo også i en Star Wars udgave. Og en Marvel udgave. Det er Timeline-serien. Der er den tidslinje-serien, og så er der Cardline-serien, som er Marvel en del af, sammen med dyr og geografi. Og dinosaurer. Cool. Jamen, et hæderligt quizspil, så har vi alligevel hørt det med. Ja. Vi har, det er sådan noget, vi længe har diskuteret, at man skulle dedikere en hel del, og man kunne finde gode quizspil. Godt lave podcast-afsnit på 8 minutter om quizspil. Ja. Så sagt. Altså, jeg kan altså godt lide ikke Timeline. Besserwisser, trods alt. Jamen, der er mange gode quizspil. Jeg tror, vi skal også nok komme tilbage og tage en episode om, hvad gør man, når der skal quizzes. Ja. Cool. Man spiller Maja med sin far i stedet for. Cool. Men et spil mere over fra vores side. Og det er jo det er jo min yndlingsspil. Vi har snakket om det tidligere, da vi lavede Hemmelige Skatte. Fordi det er spillet, der hedder Dogs of War. Og nu har Peter set det. Og nu ved du, Peter, hvorfor er det, hvad er det spillet plejer at hedde i folkemunden? Det er det med hattene. Det er det med hattene. Fordi det er fra firmaet Cool Mini & Not. Og de er aktive og spytter stadigvæk utrolig imponerende miniatyrspil ud i stor stil. Men de her, de har altså nogle figurer med nogle byster med nogle utrolig flotte hatte. Meget, meget store, meget, meget lækre figurer. Og ellers så er det et spil, som foregår i sådan et steampunk-univers. Man kunne faktisk snilt skinne det til Game of Thrones i det, at det handler om adelshuse, eller huse, der bekriger hinanden på kryds og tværs. Det vil sige, hen over 4 år, så nogle gange så er det ene hus, der slås mod det her hus, og så er det på den næste side, så er det 2 andre huse, der kæmper mod hinanden. Men husene, de her adelshus, de er cirka lige stærke, så de har brug for nogle lejesoldater til at trække sejren over på deres side. Og det er der spillerne kommer ind, og de såkaldte Dogs of War, som det betyder, lejesoldater. Og det er et utroligt elegant spil, som er fyldt med, at man kan sådan fuck med hinanden. Fordi man kan, der er hver runde, så bliver der legnet 3 slag op mellem 3 huse på hver side, eller 3 kampe. Og så kan man på skift, der spiller man nogle soldater ind, og nogle kaptajner ind, og de trækker så sådan et battle track i den til retning af det ene hus eller det andet hus. Det vil sige, når spiller 1 placerer 1 figur, så ved alle de andre sammen, så bliver den rykket 3 ekstra i den her retning, og så sidder de andre og siger, jamen hvad gør jeg så? Og vil jeg gå ind på samme side i den her slag, eller begynder jeg på den anden side? Og hvis man så sidder 5 spillere, som alle sammen skal have placeret i sidste runde, 5 kaptajner, så bliver den her battle track hævet frem og tilbage, og der er masser af basis for, at man ligesom kan lave tuskhandler og sige, men hvis du nu hjælper til herover, så prøv, der er victory points til højre og venstre herover. Og samtidig er der sådan rigtig meget økonomi i det, fordi at man skal også, man kan samle victory points, man kan samle ekstra soldater, man kan samle bonuspoint, man kan samle aktier i de her huse, som ligesom husene, de bliver mere værd for hver sejr, de får hen over de her 4 runder, okay. Så alle huse starter på at være -1 point værd for hver aktie, man har. Men hvis man så ligesom får hentet nogle sejre hjem, og man har mange aktier i det her hus, så er det sådan noget, der ligesom kan flippe sejren til sidst. Og altså, det er et skønt spil. Og næsten alle folk, jeg har spillet det med, de falder det. Og ikke bare fordi, det er utrolig pænt. Men selve kampdelen minder mig lidt om Blood Bowl Team Manager, når du sådan lige sidder og beskriver det. Men det kan har godt. Du nogensinde prøvet det? Nej. Nej, så er det svært at få dig at sige, om jeg har ret. Det var et dårligt spørgsmål. Det var et dårligt spørgsmål. Bro, den fik så lige på. Jamen, er det et area control game? Nej. Også, nej, det er det ikke. Det er bare sådan de her kampe, det handler om. Ja, man har simpelthen sådan de her 3 kampe, der bliver lined op mellem hver runde, og så bliver der lavet sådan et, også, altså kampene bliver sat random op, hvilke hus der kæmper med hinanden, men så bliver der også lagt sådan nogle kort ud med belønninger, og de er også tilfældige. Det vil sige,
det kan godt være, at den ene kamp, så er der tre belønningsfelter, som giver 4 victory points, men over på den anden side, der er der så en, der giver ekstra generaler, der er en, der giver ekstra penge, der er en, der giver ekstra bonuskort, og de bliver også blandet tilfældigt ud. Så det, man skal sådan vælge, hvor man vil, hvad man vil høste af seje bonuspoint undervejs, og det vil sige, kan man gå benhårdt efter og sige, jamen jeg vil gerne gå efter, hvad hedder det, rene victory points, eller jeg går efter at få virkelig mange aktier i det her hus, som er værdifuldt. Og så kan de andre jo så sige, hvis nu et her hus, de får ekstra, det får virkelig læsterlige klø, så kan man godt skyde det baglæns, så det også bliver mindre værd. Så der er sådan et, Morten han har vist mange point, han har vist mange aktier over i hvidt hus. Måske skulle vi i de sidste to runder lidt gå sammen og sørge for, at hvidt hus lige... Hvidt hus brænder. Præcis. Ja. På, hvad du siger. Vi har lige snakket med en mand fra USA. Du må ikke brænde det hvide hus. Men du har ikke prøvet munden. Jeg anerkender, der kommer ordet af munden på Christian. Men jeg har svært ved at se det for mig. Jeg har lige siddet og googlet nogle billeder, mens vi sidder her og snakker. Og det ligner noget, der skal prøves. Men Christian, hvem er det til? Altså, er det noget, jeg kan spille med mine forældre, eller min lille søster, eller er det os? Nej, det tror jeg ikke, du kan. Det skal jo mamma job. Præcis. Det kan spilles hurtigt, og det, når først det kører, så er det faktisk rigtig nemt. Altså, det ligger ude bag min bilbog, så vi kan måske spille bagefter. Absolut. Det kunne faktisk godt være... Præcis. Jamen, fordi jeg sidder her, jeg prøver virkelig på at finde på et eller andet kritik over det, men nu har jeg set billedet af det, det ser pisse fedt ud. Hvis der ikke er noget sådan area control, hvor du sådan skal prøve at holde dig tilbage, for sådan, du skal bare have nogle krig, de er også lidt tilfældige, men det egentlig er, det virker også fedt, du skal ikke sådan en, du kører på nødvendigvis. Rewardsene, de er også lidt tilfældige, så du skal godt, du har lidt at handle med alt efter, hvor mange point du selv har. Du har også noget at handle med alt efter, hvad du egentlig står til at kunne gaine sammen med andre. Sådan. På alle måder synes jeg faktisk, det lyder virkelig spændende. Ja. Så jeg tror, jeg har to spørgsmål måske sådan til det. Vælger man forskellige strategier, man kan forfølge i løbet af et spil, eller er det meget sådan, at man bare kigger fra runde til runde og tager beslutninger der? Er der forskellige måder at spille på, der kan, man kan vælge at spille efter? Ja, det er der. Man kan godt sige, at jeg kører en strategi, som siger, jeg skider hul i de der aktier eller skjolde, man kan få i det hver. Jeg vil bare samle de der rene victory points. Man kan også sige, netop at sige, jeg vil gerne køre de her huse, som jeg har interesse i, køre dem op og så dedikere så meget til det. Fordi det også, man sådan spiller forskellige styrke soldater, så kommer der også, der er en mulighed for at sige, jamen jeg er bare sådan en, der sniger mig med på alle de andre sejre, og så sådan diskret, nå okay, nu ruller Bo alle sine war machines ind her, jamen så er jeg sådan en, der står og følger op, og det kan godt være, at jeg kun sælger mine absolut sølle fodsoldater, som rykker et felt ind, men i sidste ende, så får jeg måske lige så mange victory points ud af det. Nu er vi tilbage ved Elgrande. jeg tænker også, at vi kan counter. Ja. Den der, hvor at, nu smider vi den store her ind, og sådan, vil du ikke gerne være med? Jo, et skib. Ja. men det kræver, at man skal være forholdsvis forandringsparat. Jeg har kun den eneste person, jeg har spillet det med, som stod fuldstændig af på det. Ud over, at han virkelig tabte stort. Det var også, han sagde, jeg kan jo ikke få lov til at planlægge. Hver eneste gang, jeg har en plan, så er der nogen, der ødelægger det lige foran mig. Og han var slet ikke sådan parat til så at skifte taktik, og så prøve at satse, eller hoppe med på nogle andre og sådan noget. Han synes virkelig, det ødelagde det fuldstændig for ham, at han netop skulle have den der. Fordi det er rigtigt, det er sådan meget, det er meget flux, altså. Og fra den ene rundt til den anden, ikke? Og pludselig skal det være, at de to huse, du har aktier i, jamen, så den her rundt, altså dem, der bliver peget op over for hinanden, ikke? Så må man sådan vælge, hvad for en jeg der skal op og ned, ikke? Eller kan jeg holde det sådan, at det ikke går, bliver virkelig slemt. Men det er meget cool, at du ikke ejer nogen af husene. Du er på sidelinjen. Ja, præcis. Og det er, man kan sagtens netop sige, gå ind i det ene år, der er jeg totalt på House Thornborn, de røde side, og næste rundt, så er jeg bare med til at trumle dem fuldstændig. Og, fordi hvad er der in it for me? Jamen, jeg så Game of Thrones-analogien er jo så fint nok. Ja, præcis. Og hvis man først, når man først kommer og kører det, så kan det måske, tænker jeg, det kan spille, så kan det spilles for med 5 spillere på halvanden time. Så det er også sådan en overskuelig størrelse, uden netop fordi, at når det bliver sådan et kaos, så kan jeg godt forstå, hvis man netop skal lave lange strategier, og man så bliver lidt fucked af brættet, så det kan man godt stå af på. Men lad os se, om vi har tid bagefter. Så ja, går jeg gerne ud og henter det. Det er også noget af det, der tiltaler mig meget, er det her omskiftelige alliancer. Fordi jeg fik nemlig også en Cosmic Encounter-vibe af det. Fordi det er noget af det, jeg synes, altså nogle spil ligger lidt op til, og så du og jeg, vi er sammen, og vi er egentlig sammen det meste af spillet, fordi sådan er det lidt bedst lige nu. Men det her med, at den i virkeligheden ligger op til, at alliancer skifter konstant fra runde til runde.
fordi opsætning af, hvem slås mod hvem osv., er jeg virkelig en konflikt med mine egne interesser, hvis det er mine to favorithus, der slås, og hvem er, og så hele tiden det der med, at man indgår et flydende sæt alliance med andre spillere, fordi brættet er så foranderligt, det synes jeg er en stor styrke, frem for de spillere, der går op til, at man allierer sig hen over sådan halve timer, eller mange ture, så den her omskiftelighed, det lyder enormt fedt. Cool. Det var vores. Jonas Jakob, vil I præsentere et sidste spil? Ja, det tror jeg godt, jeg kan gøre. Sidste spil, som vi ikke har spillet super meget, men som vi er rigtig glade for, som vi gerne har spillet noget mere, Kemet. Der er nogle nikke derhenne. Jeg fornemmer, at I har en idé om det, men vi kan lige prøve. Fordi nu snakker jeg nemlig Area Control Game. Og der er jo et klassisk problem lidt med Area Control Game, det er, at det er meget langsomt. Du bygger meget langsomt op, du stiller en front op, og du er altid i, fare, når du angriber, fordi der altid er Defenders Advantage, og sådan klassisk ting. Det er for det første, det kan Kemet gøre rigtig godt med. Du kan få point af at vinde en kamp, når du er offense. Du vinder ikke noget, når du er defense. Så du skal fremad i Kemet. Det er den eneste måde, du kan få point på til det. Udover det, så det der med, at du skal bruge tid på at flytte dine tropper fremad, og sådan, de marcherer. Det har man også afskaffet i Kemet. Der kan man bruge en lille bitte ressource, noget magi, noget Divine Intervention. Det kommer lige til temaet bagefter. Så teleporterer du bare dine tropper frem. Bum, så er de i kamp. Du er offensiv. Det vil du også gerne være. Godt, vi kører. Udover det, så temaet, synes jeg, er pissefedt. Det er noget egyptisk tema. Det er derfor, der er noget sådan divine. Du kan købe nogle store skarabæer, som din her. Du bygger templer, som er sådan de her D4. Ret store klonke i nogen, som du så roterer op af, eller som du opgraderer dine templer til. Noget af det med Kemet, som er det her Egypter-tema også, som er sjovt at spille på, det er fordi, de har sådan et tech tree, der ligger ude ved siden af brættet, man kan købe, og alle teknologier derude er, de er ikke alle unikke, men nogle af dem er der to af, men det er unikke teknologier. Så hvis det er dig, der har skorpion-teknologien, så er det dig, der har skorpion-teknologien. Og så er der sådan tre forskellige, man kan gå opad, og vi opgraderer så sine pyramidetempler. Og så skal du ud og slås, og slå med nogle terninger, og være aggressiv, og få nogle victory points. Og få de gamle egyptere til at tæve hinanden fanatisk for hver deres gud. Ja, for miniatyrene er også ret fede. Hvis du for eksempel altså, spiller slange, så er alle dine mennesker også ligesom, altså, halvslanger, eller hvis det er, hvad hedder han, hundeguden, whatever. Anubis? Ja, er det ikke Anubis? Anubis, ja. Ja, så har du også, altså så er de selvfølgelig, så er alle dine sådan... Med ja. Ja. Er det noget, I har prøvet at spille Kemet? Nej, men jeg har set det dukke op flere gange. Det er tit sådan lidt, der bliver nævnt. Ja, jeg har spillet det. Ja. Det er jo et spil fra Matago, det vil sige, det er jo visuelt lækkert at se på, fordi Matago, den har den der franske designstil med lidt tegneseriestilsagtig visuel lækkerhed, og det er også dem, der har lavet, det har jo et søsterspil, Kykladerne, Cyclades, hvor det så er det græske øhav, hvor man offrer skuderne for at gøre træk. Men Kemet er sådan risk på speed, og det er i ret fedt. Det er uden terninger, fordi man spiller strategikort fra sin hånd, som afgør, hvor meget skade man gør, hvor meget man forsvarer sig, hvor meget man prøver at vinde stedet, så man kan enten prøve at decimere fjendens her, eller man kan prøve at vinde stedet. Og det synes jeg, at spillet styrker. Til gengæld så kan jeg også blive frustreret, når jeg spiller det, fordi det går så enormt hurtigt, og det er lækkert, at tech-træet er i vejen, fordi at de har forsøgt at lave et sprogneutralt spil. Sådan, at regelbogen er på 4 sprog, og det er en fin ting, men der er kun et oversigtsark, der forklarer det her, hvor alle symbolerne er. Så man sidder 4 spillere, og hele tiden sidder rækker frem og tilbage med forklaringshæftet for at finde ud af, hvad er det her, det gør? Og det er dumt at have et referenceark, når det koster så lidt at smide et referenceark i per spiller, per sprog. Jeg mener, det er 3 ekstra ark, og så er den der. Jamen, du har der 4 referenceark. Der er bare en spiller, der skal kunne fransk, og en, der skal kunne tysk, og en, der skal kunne spansk. Jeg har faktisk helt ærligt glemt den frustration af spillet. Altså, du nævner det her, det er fuldstændig korrekt, ja. Og det er så lidt, der skal til, jeg mener. Altså, hvorfor kan de ikke lige printe de 3 ekstra ark på 3 sprog, eller 4 sprog, ikke? Altså, og smide i, og så adgade. Fordi ellers så er det et, altså, det folk, når folk siger, jeg vil spille Risk, så skal de tage Kemet i stedet for, fordi det er meget, meget bedre, det er hurtigere, og alle får lov at være med til den bedre ende. Det er altså et godt spil, og så jeg har ikke så mange kritikpunkter til det, fordi jeg synes generelt, at skal vi ud og have masser af plastikmænd på et bræt, så er det et godt spil. Jeg tænkte også lige, du nævnte det der med, at du slår ikke terninger, du spiller kort. Og sådan, jeg har 5 mennesker, du har 5 mennesker. Så skal vi spille et eller andet kort for vores hånd af. Og det kan give os noget ekstra styrke, og så kan jeg lige præcis vinde over det. Men det fede ved det er, at du kan også have 5 mennesker, jeg kan have 1 mand. Men det kort, jeg så spiller i min angrebsfase, okay, det giver mig kun 1 ekstra styrke. Jeg har 2 styrke, jeg ender med at tabe slaget. Men der er 3 blod på det.
Det vil sige, selvom jeg taber slaget, så slår tre af dine mennesker ihjel. Så du har heller ikke lyst til bare sådan at overwhelm en enkelt mand. Fordi du ved godt bare, du vinder nok kampen, men det er virkelig mange ressourcer, du taber på den enkelte mand der. Men du selvfølgelig bruger den, hvor du har alle dine skjolde på, men hvad du hvis han så alligevel har smidt hans store kort cancer stadig slå? Fordi, så det er nemt nok at se, at jeg har flere mennesker, jeg burde vinde slaget, men der er lige en lille detalje, hvor du godt kan få lov til at prøve at ændre det lidt, og lidt prøve at snyde med det. Ja. Snyde med det, ja. Det tror jeg ikke, der er for smart. Ja, risk på speed. Godt risk. Godt risk, ja. Game of Thrones brætspillet med, med magi og Egypter og meget mere vold og meget hurtigere også. Med samme kampmekanisme også lidt. Ja, faktisk, ja. Game of Thrones med meget mere vold. Så kan du klemme lidt mere sex ind også? Cool. Jeg synes også, teknologien i spillet er sjov, fordi den gør, at alle spillere starter ud identisk. Og brættet er jo også interessant på det punkt, fordi alle afstande, alle spillers bystater er sat op efter en matematisk model, der gør, at alle har lige langt til alle de vigtige felter på brættet. Så alle starter ud fuldstændig identisk, og så specialiserer man sig gennem spillet. Så det vil sige, at vi slutter meget, meget forskelligt i virkeligheden. Hver spiller har sin unikke hær, sit unikke bystatssamfund, når spillet slutter. Og det er en af de ting, jeg synes er fint. I stedet for at sætte sig ned og lære det på forhånd og sige, okay, hvad er min særhed? Så er det, man designer sig eller vælger sin særhed undervejs. Man kan faktisk også starte med en særhed, så vidt jeg husker. Fordi man må få tre teknologiniveauer eller sådan noget, og man kan få et i alle sammen. Eller man kan få to i en, og så en i den anden. Og så man kan lidt sådan allerede specialisere sig i præ-runden. Men ikke, at man har nogle helt specielle ting. Cool. Og hvordan tager det at spille? Kan jeg huske halvanden time? Team til halvanden. Ja, det var også, at det var meget hurtigt, den Game of Thrones. Ja. Du ved den der sådan teleport-mekanik, hvor du i stedet for at bygge tropper, sådan, nej, nu er vi her. Ja. Vi er i gang nu. Ja, så det er også spillet, tager det tid at sætte op. For der skal også lige findes alle de der tech-kort frem og lægges op og sådan noget. Det er sådan noget, den gode vært, han sørger for, inden når han har inviteret til Kermit. Fedt. Herovre på Papstensers siden har vi et brætspil mere, vi vil fremhæve. Hvad var det, vi blev enige om? Jeg mener, det var talisman, vi ville... Talisman, det er altid talisman. Ja. Hvad er brætspilsklubbens yndlings-edition af talisman? Jeg har aldrig spillet talisman, og har næsten aldrig hørt noget godt om talisman, så jeg har bare aldrig haft lyst til at spille talisman. Vi stopper her. Bare så. Det har været hyggeligt, men det er slut nu. Det er slut nu. Tak. Det er Paps Nenser over and out. Vi skal ikke spille Dogs of War. Vi skal spille talisman nu.